Den 1. august 2013 afslutter NCC klargørelsen af Copenhagen Business Schools nye lokaler i det nyopførte Flintholm Company House, der ligger lige ved Flintholm Station på Frederiksberg. Det er NCC Renovering, der har stået for opførslen og indretningen af blandt andet tre auditorier, der tilsammen kan rumme ca. 600 studerende. Sagen er gået rigtig godt, og NCC Renovering med Erik Vibe Pedersen og Kenneth Larsen i spidsen høster stor ros for bygherren NCC Property Development. Der er nemlig tale om en stor sag, der har skulle afvikles på meget kort tid, så lokalerne kan stå klar til studiestart. Tidsplanen er blevet yderligere presset af, at den resterende del af Flintholm Company House allerede er i brug. Det har betydet, at renovering ikke må larme i normal kontorarbejdstid. Det har sat store krav til planlægningen, og NCC Renovering har derfor kørt med 2- og 3-holdsskift og i alt godt 80 mand på sagen for at nå det hele til tiden. Ifølge bygherren har renovering udvist en utrolig stor forståelse for, at huset er i drift, og at flere lejere skal have en dagligdag til at fungere. Og der har ikke været nogen klager fra de eksisterende lejere eller naboer, på trods af det høje arbejdstempo. Omtrent 1000-1200 studerende vil få deres daglige gang i CBS' nye lokaler fra 1. september 2013.